Og nu har vi fået fyldt godt op her i sofaen. Jeg kan sige godmorgen og velkommen til Marlene Granel, der sidder her. Der er med de 2 hunde. Til John Reinke sidder her. Og også til dig, Chopper ZZ. Er det rigtigt udsagt? Det er rigtigt. Ja. Det er lidt ungarsk. Ja. Ja. I er jo alle sammen hjemløse, har alle oplevet, hvordan chikane og overfald på socialt udsatte eskalerer de senere år. Vi har også Manu Søren stående heroppe, som vi godt vil tale om. Han er minister på beder om at lytte med, og så komme med hans udlægning af, hvad han mener skal gøres på området. Men jeg vil godt lige starte med dig, Chopper, fordi prøv lige en gang at åbne munden, så man kan se, fordi du mangler jo en tand her. Ja. Hvordan mistede du den tand? Ej, det mistede jeg over i Kunstparken, hvor jeg sov med en fejltagelse, fordi jeg er jo gammel hjemløs, og jeg kender reglerne. Og for det meste tager jeg ud af København. Men nu sover jeg altså inde i København. Du siger, du kender reglerne. Hvad er reglerne? Gadereglerne, de er som følger. Som hjemløs, så skal jeg opføre mig pænere end andre. Det er ikke bare mor, der går forbi. Jeg skal bevæge mig med en andre. Det giver sig selv. Når du står stille ude på gaden, så bliver du set. Når du bevæger dig, så er der ikke nogen, der ser dig. Så det er selvforsvar. Og så skal tiden gå med noget fornuftigt, og du kan samle nogle flasker. Og så skal du ikke ligge... Det er et af reglerne. Så skal du ikke ligge og sove i en park, eller hvad? Jamen ikke så meget det. Den anden regel, det er, at når du står ude på gaden, kammerat, så opfører dig pænt. Og lad være med at snage igen. Der er kun et problem. Alle andre snager jo af dig. Okay. Så det kan være rigtig svært. Ja. Men det at sove udenfor, der skal man sgu bruge hovedet efterhånden. Nu har jeg været på gaden hele mit liv. Så jeg kender jo gadereglerne. Ikke? Og jeg kan forsikre jer for, og det ved mine kolleger også her, at specielt de sidste 10 år, i og med at menneskets hverdag er blevet mere usikker, så bliver volden ude på gaden også mere usikker. Det vil sige, at den bliver langt værre. Stofferne bliver værre, folk bliver værre. Og hvem bliver ramt? Det gør en hjemløse. Den eneste, der ikke kan blive usynlig, er ude på gaden. Og det, der skete, det var, at du lå og sov, og så var der nogen, der kom og sparkede... Jeg lagde mig det forkerte sted, som sagt. Troede, det var rigtigt. En dum tirsdag nat. Ligger mig ved en 2-tiden nede ved en legeplads, jeg kender godt gemt. Og så sidder nogle mennesker, som jeg ikke lige havde opdaget. Og 2 af dem går så hen og begynder at tisse. Og der ligger jeg jo inde i busken, og så råber jeg, lad dig være med at pisse på mig, for fanden. Jeg ligger. Og så gik det galt. Malene, det er ikke, som også Chopper siger, det er slet ikke usædvanligt det her. Og den vold, hvordan oplever du den vold er eskaleret her? Altså, den er eskaleret voldsomt. Meget, meget voldsomt. Hvad er det, folk gør? Jeg ved ikke, om folk ser for mange amerikanske film eller YouTuber den med, hvordan man kan mishandle en hjemløs bedst. Og det er blevet et hit i Danmark, og det er den almindelige danske borger, som har fået måske en tår over tørsten for meget, der går ned igennem byen og udfordrer venner, eller bare synes, det er sjovt. Vi har hørt historier om folk, der er blevet sat ild til, løb ned ad gaden, altså, og så bliver de losset ned. Man tror ikke på det, men det sker rent faktisk i København. Og det sker også i byerne uden omkring København. Det her, det er ikke et enestående tilfælde. Og det her med den stakkels kvinde her, altså jeg bliver harm. I kender hende jo godt, ikke? Vi ved godt, hvem hun er, og hun er kendt i gadebilledet. Altså, alle ved, at hun er flaskesamler. Alle ved, at hun tilhører den her gruppe af de her flaskesamlere. Om man udstiller hende på den her måde, om man er på arbejde som journalist eller ej, har man en forpligtelse som menneske til at sætte en stopper for det her. Det er direkte voksenmobning. Altså, jeg bliver så ked af det. Jeg bliver rigtig ked af, at vi som mennesker i Danmark har tabt vores evne til næstkærlighed, til empati og medfølelse. Altså, det rører mig dybt. Det gør det. Og hvis nogen af I ser derude, så tænker, hvorfor har I taget jeres hunde med ind, så er det faktisk en god forklaring, John, fordi der er vel en, har ikke prøvet at blive overfaldet, men det skyldes de 2 her? Ja, det må man sige. Altså, det er jo altså, sådan en som Chopper siger, han ligger i en sovepose og finder sig et godt sted. Ikke? Jeg har lige bedt om at få en woof. Han ligger jo alene. Og han er jo et nemt offer der, når fulde unge mennesker der, de skal vise sig over for hinanden. Og der er nogle af dem der, de har i virkeligheden ikke det, der skal til, men det er jo altid nemt, når der ligger en hjemløs. Prøv at se, hvad jeg kan. Og så los til soveposen, hvor der ligger et menneske i. Så får de lidt skulderklap af kammeraterne, selvom det er totalt åndssvagt, det de gør.
Men de kommer ikke og sparker mig, når jeg ligger ned, eller min kæreste for den sags skyld. For det skal de her 2 dejlige hunde nok sørge for. Og det skal de ikke, fordi de ikke er ikke trænet til at skulle jagte nogen eller være ondskabsfulde. De er opfostret med kærlighed. Ja. Men det er klart, de har en præventiv virkning, fordi at folk, de skal jo heller ikke røres, for så bliver han gal. Ja. Vi kunne godt sidde her og snakke i mange minutter om alle de ting, I oplever på gaden. For der er ikke nogen tvivl om, det har I også fortalt mig i løbet af morgenen, at det er eskaleret voldsomt. Nu står Manu Sareen herovre. Ja. Malene, hvad vil du sige til en som Manu? Kan han hjælpe jer? Kan han gøre noget? Altså, jeg ved jo ikke, om Manu direkte kan gøre noget, men jeg håber jo, at det, at Manu står for, og det systemet står for, vores samfund står for, kan åbne øjnene og gøre de her ting korrekt. Jeg ved ikke, om man skal lave kollegieherberger, eller hvad man nu skal, men vi skal have folk væk fra gaden. Det er det er det primære. Housing first. Altså, der er ikke noget at gøre. Der er jo masser af ting at tage fat på omkring hjemløse. Vi har labels alle sammen af den ene eller den anden årsag, men det vigtigste må være at få os væk fra gaden, så vi ikke oplever de her overfald. Og væk fra gaden, det er ikke, som jeg troede, at komme ind på herberger? Nej, det er det bestemt ikke. Hvorfor ikke? Altså, da vi røg på gaden, og vi kommer på kommunen og får tildelt den her seddel med akutboliger, altså, jeg vil nødigt dømme folk. Jeg er eks-alkoholiker, og jeg ryger cannabis, så jeg er den sidste, der skal kaste med sten over hovedet. Men herbergerne er optaget af dybt alkoholiserede, dybt pillemisbrugere, narkomaner. Et sted, hvor jeg egentlig ikke burde være, men det er de her steder, jeg bliver henvist til. Det vil sige, at man gør mig dummere, end det jeg rent faktisk er. Jeg kommer lige til at lukke... Jeg vil jo rigtig gerne hjælpe de her mennesker. Jeg kommer lige til at lukke ned, for vi vil gerne høre Manu, men i hvert fald jeres budskab er, at herberger er ikke løsningen. Nej, det er det fordi der er for mange, der stjæler fra hinanden der. Ja. Manu Sareen, nu har du hørt Chopper og Malene og Johns historie, og du hører også Malene sige, jeg ved ikke, om socialministeren kan hjælpe os. Kan du hjælpe de her mennesker? Jamen, det kan jeg sagtens. Der er 2 ting i det. Det ene, det er selve det med at finde en bolig, og det er fuldstændig rigtigt. Det med herbergerne, det er altså ikke vejen frem. Jeg var selv fik lov til at bo på et herberg her for et par uger siden, og jeg er fuldstændig enig. Det er virkelig sidste løsning, der skal være. Og så siger du selv det med housing first. Det er fuldstændig rigtigt. Der, hvor vi laver housing first, der kan vi se, vi har brugt det i 17 kommuner. Det går i al sin enkelhed ud på, at man laver sådan et program omkring et menneske. Og så kan vi se, at 9 ud af 10 rent faktisk bliver i boligerne. Og det skal vi have udbredt til andre kommuner, de erfaringer. Det er det ene. Det andet, det er det her med chikanen og overfaldene, som er fuldstændig langt ude. Sådan som jeg analyserer det også, og sådan, de ting, som jeg har fået at vide også de sidste par dage, det er jo også, at der er et normskred, et kulturskred omkring, hvordan vi kan tillade os at behandle vores medmennesker. Og det er jo ikke noget, du kan gå ind og lovgive om. Altså man kan ikke, som jeg også har sagt, man kan ikke lovgive sig ud i idioti, altså, fordi det er jo det er, og det er en underlig form for morskab også, som nogen åbenbart synes, at de skal mundre sig med. Men hvad kan man så gøre? Jamen det, man kan gøre, det er jo, som jeg også selv siger, og det er jo derfor, jeg står her i dag, det er derfor, Kristi Dagblad har lavet den her artikel her, og det skal jo bredes ud, det er jo, at vi alle sammen står skulder ved skulder og tager afstand fra det, og tager dybt afstand fra den slags og den tilgang, vi har til vores medmennesker også. Og det kan vi gøre i skolerne, det kan vi gøre ved middagsbordet og fortælle vores børn, det er fuldstændig langt ude. Det er ikke sådan, man behandler sine medmennesker og hele vejen rundt. Man kan ikke lovgive sig ud af det her, men man kan sagtens gå ud og sige, at det her det er fuldstændig langt ude, og det vil vi ikke se i vores samfund. Så altså en gevaldig opsang til, at vi alle sammen tager noget mere socialt ansvar, men housing first. Ja. Du siger, udbred det til flere kommuner. Ja. Er der penge til det? Jamen, vi har ved sidste satspulje, der brugte vi 60 millioner på det, og hele hjemløsområdet er noget, som regeringen satser rigtig meget på. Det er et sindssygt svært område, fordi at så det bliver bredt ud til flere kommuner? Jamen, det skal vi have gjort, fordi vi kan se, at det hjælper. Der, hvor man har brugt det, der stiger hjemløsheden næsten ikke. Der, hvor man ikke bruger det, der er der rigtig meget hjemløshed, så det er vejen frem. Det er vejen frem. Lyder det herop fra ministeren, Morten Ankerdal? Jamen, Malene, du har jo virkelig, du har nærmest ikke sovet i nat, fordi du har skulle ind og høre, hvad Manu siger. Altså, hvad siger du til det, han siger her? Jamen, altså, jeg kan jo sagtens forstå hans svar. Og i mine ører er det jo dejligt, at man tænker housing first. Men har I brug for housing nu? Vi har brug for housing for en måned siden, og vi har brug for det i går, og vi har brug for det nu, og vi har brug for det i morgen. De her tiltag, det tager alt for lang tid.
Vi har brug for det nu. Det er frostgrader, vi ligger og fryser. Vi har ikke nogen steder at gå hen. Når vi går herfra, går vi direkte ud på gaden, som er vores hjem. Der er ikke nogen steder. Vi må ikke sætte os hernede. Vi vil godt lige nå at høre, hvad Manu siger. Ja. Manu, kan du gøre noget nu? Jamen altså, det jeg vil sige, det er, at hvis I har mulighed for det, og vi har et hul her i eftermiddag, så tager jeg med op på Københavns Kommune, og så må vi snakke med borgmesteren, som jeg kender rigtig godt. Nå, men altså, længere er den ikke. Og så må vi sige på, at vi har de her udfordringer. Fordi min tilgang er, at der er ingen, der skal mod deres vilje være på gaden. Altså, vi har et ansvar over for hinanden som mennesker i det her samfund. Jeg elsker dig simpelthen så Jamen, det skal du... Nå, men altså... Jamen, det gør jeg. Og det er jo derfor, vi netop sætter fokus på hjemløshed. Som jeg sagde, altså, jeg var selv ude som hjemløs her for en måned siden. Det var, som jeg lige fortalte til Stephanie, det gjorde stort indtryk på mig. Det var frygteligt. Bare det at være på et herberg, Nærcaféen også. Jeg tror aldrig, jeg har oplevet noget så frygteligt i mit liv. Og så overnatte også på Rådmandsgade 69, tror jeg det var. Og det er sindssygt hårdt. Og det er hårdt for den gruppe på jeres alder. Nu skal jeg jo ikke fornærme nogen, men selvfølgelig også unge mennesker også, som vi ser en rigtig stor gruppe af også falde ud. Prøv at høre her. Hele banden, I skal tusind tak, fordi I kom. Der skete noget meget usædvanligt her i dag. For det første, så var der en regulær kærlighedserklæring til en minister og et fuldstændig konkret politisk løfte. I 4 tager på kommunen i eftermiddag. Vi 3. Ja, I 3 og dig. Ja. Jeg skal nok blive her, men jeg vil rigtig gerne invitere jer alle sammen tilbage her i Godmorgen Danmark på et senere tidspunkt, så vi kan høre, hvordan det så er gået. Det var super. Det er perfekt. Så rent, du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du kom også. Super.